danske mænd og kvinder. Den tyske besættelses tunge år er hævet, og med dyb taknemmelighed og glæde hilser vi i dag vore befriere, de allierede magter. Vi kan nu andre frit hejse vor gamle flag, og selv tage vare på vores egne forhold. Det danske folk har i disse år holdt ubrydeligt sammen, og jeg vil derfor på denne dag udtale en varm tak for dette sammenhold, der giver os styrke til at komme igennem alle trængterne. En særlig tak ønsker jeg udtale til frie bevægelsens ledere, såvel som alle de menige rækker, der får uforfærdet indsats i den fælles kamp, der har skabt Danmarks stilling i dag. Jeg vil her mindes alle dem, der i disse år gav deres liv for Danmarks frihed. Deres minde vil stadig blive holdt i ære i vores folk, og jeg mindes med dyb sorg de mange, der er faldet som offer for de ulykker, krigsførelsen medførte inden på vores grænser, og for den terror, der fulgte i besættelsens spor. Også under udførelsen af deres gerning har mange danske sat livet til, som følge af krigsforholdene, og jeg tænker her ikke mindst på vores søfolk, der har gjort vort land ære ude i det fremmede. Jeg tænker med deltagelse på alle dem, der i dag savner deres slægtninge. Mine tanker går i dag til alle de landsmænd, hvem besættelsen har skilt fra os i den lange tid. Det er befolkningen på Færøerne på Grønland, og det var landsmænd i de fremmede lande. Har adskillelse i krigsåret været tungt og bedre, vil gensidigt nu blive så meget større. De kommende måneder vil bringe mange vanskeligheder, og vil kræve offervillighed og afsavn. Lad os i enighed løfte de byrder, som tiden lægger på os, og jeg opfordrer alle landsmænd til at stå sammen og til at give det af mig, der udnævnte ministerium, den tillid, som er nødvendig for løsningen af de kommende opgaver. Jeg har i disse tunge år været min inderlige bøn, at vi sammen måtte opleve befrielsestimen, og dette er blevet forundt. Jeg beder i dag til, at I må vise os værdige til den nåde, som Gud har skænket vor fædreland, og at vi i fællesskab med fortsat sammenhold gennem den kommende tid må kunne lægge grunden til et frit og betrygget Danmark. Gud velsigne vort gamle fædreland.